velkommen til showets værter. Store talekonkurrence. Det bliver spændende. Vi har 8 personer siddende herovre, de er så klar. Og det vi også skal gøre nu her, det er en vigtig ting, og den tager Josefine videre. Og det er dommerne. Så jeg har så kun brugt det i uge.